Det er så her, Christina skal sove. Det er jo herligt, hva'? Og så min terrasse her. Der skal vi lige straks sidde med et glas rødvin. Ja. Det er så min seng. Jeg må ikke sove der. Det er så mit toilet. Ja. Og hernede der står skålet. Ja. Hvor er mit badekar? Det må jeg lige få op. Skal du ikke lige finde den? Jeg kommer ind nu. Så skal jeg ikke lige få tøjet af. Nej. Eller, kom så. Action! Og tiden der. For satan, så skal vi se noget tysk slær porno, mand. Nej, selvfølgelig skal vi ikke det. Det tror jeg så ikke, jeg skal.